Tag nu helt roligt, ikke? Jeg er over i målet! Åh! Åh, åh, hvor er vi tæt på! Åh, oh, ja. Nej, skub mig ikke. Det ville have været vildt. Vi spiller Træland. Sådan. Nej, Wooden Wonderland. Ja, og så forstanskede jeg det lige, ikke? God. Ja. Nej, jeg kom til det der spawnede så sent. Igen, vær så ikke langsom. Jeg kom til at trykke R. Nej. Wait, what? Skal man ikke hernede? Skal man ikke hernede? Jo, man skal det. Nej, jo. Jeg røg ud. Jeg har hoppet over. Jeg blev botfucked. Vent, man skal ikke derned. I was botfucked. What, Versinger, han blinder bare direkte ind i mappet. Ups. Er Versinger Karmo? Nej, Versinger, du er orange. Det gør du også. Oh boy. Du er faktisk et svin ved Versinger. Ja, en call. I kan ikke finde mig. Nej, men hvorfor skal du være orange? Det synes jeg er... Nej, orange. Nej, jeg skal da brun. Han er brun. Er du farveblind nu? Han er mere brun, end du er. Nu? Nej, jeg er ikke farveblind. Nej. Jeg kan bare ikke til. Til 4. Stærk start, dreng. Stærk start. Ja. Jeg kan også spænde min snørbånd. Han er en skildpadde. Ej, hvor er det sød, lille bord og sådan noget, der står der. Nej, Saki, giv mig et boost. Så skyder I ikke bare bagud en enkelt gang. Saki, det er ikke boost. Tak, det kunne man ikke. Ups, så skyld. Du er det... Oh. Nej, jeg rørte dig ikke. Du trillede langsomt, og jeg trillede ind i det. Og jeg var ved at ryge ud. Hej, drenge. Det havde været stærkt utilfreds med, det kan jeg lige så godt sige. Det kan jeg godt forstå, men det, der skete jo ikke noget. Åh, oh, et skud. Derfor rage jeg lige alligevel. Prøv at se, Versinger, han er altså meget camouflage. Versinger er gusten. Det var dårligt, det jeg lavede her. Nej, det er han ikke. Han er ikke gul. Hvad er det ikke, det jeg sagde? Gulsten. Nej, hvad? Nej. Hvorfor får man ikke trykket over? Nej, jeg ligger dårligt her. Det ligger fantastisk. Ej, den trykker mig ikke igennem. Nej. Nej, den knækker over, mand. Nej. Hvor er du? Ja. Hvor er du? Ej, jeg har gul. Du skal bare mune over. Jeg prøver det også, Otte. Jeg er seriøst bare stabil oppe i toppen. Emil. Hvad fuck sker der her? Hvorfor er jeg ude? Var det meningen? Og en kova kanon? Kova kanon. Han er en kova kanon. Det er ikke så godt det her, dreng. Men er det man skal skyde hårdt ind i, ikke? Ja. Hey, hvad? Hvem var det, der lollede mig? Okay, man skal skyde for at skyde hårdt, ja. Man skal skyde hurra. Okay, ikke så unge. Hurra. Svisklyder hårdt. Det var godt med det, synes jeg var fun. Det var ikke fordi, det var sjovt, det var bare sådan... Åh, jeg laver en dealer! Jeg laver en dealer! Versingers ven, Saki, lavede også en dealer. Åh, men min var lige... Lidt mere skæv end Nufis dealer. Ej, hvad laver jeg? Det var en dollar, det der. Det var i hvert fald ikke... Men røg Nufi på 4? Ja, yeah, jeg er god. Oh my god. Jeg bouncede uden... Jeg lavede lige et lille hop. Oh my god. Prosit. Prosit. Tak. Saki er prosit. Polsk. Ja, jeg synes, det var tæt, der får jeg ikke i. Jeg tager sidste pladsen, drenge. Here we go. Ej, det var også nemt. 9 skud. Er det ikke rød i? Jeg tror altså ikke, du får sidste pladsen, så skal du... Han kan ikke få sidste pladsen. Jo, det kan han godt. Så skal der DJ. Here we go! Men han får ikke sidste pladsen. Jeg bøvser, så skal jeg sige bøvsit. Bøvsit? Hold din kæft. Hit. Godt. Jeg tænker, det var ikke så godt, det der. Det var lidt. Ej, det var rimelig uheldigt, det der. Kom til at zoome ud. Træneren. Det var sjovt, fordi det er træ. Jej. Det var fandens morsomt. Hvor skal jeg hoppe op der? Battle Boss Arena. Hvor så er der en hånd? Er det en boss det her? Det er noget på ansigtet. De er på ansigtet. Det er en boss. Den siger haps. Hvor skal vi hen? Hvor er man i hul? Jeg ved stadig ikke, hvor vi skal. Og man skal om bagved, helt over i venstre hjørne. Nej. Nå, jo. Om på okay. Hånden derom. Nemt. Er klar til sidste trickshot? Margarine, ahu. Åh, oh, hvad? Hvorfor ahu. Var jeg out of bounds? No, so close. Men jeg ryger out of bounds hele tiden. Det gør jeg så ikke der. Oh my god, det var tæt på hole in one, det der. Jeg må indrømme, jeg er lidt tabt på den her. En condor. Lost. No, you're lost. Der var en, der var en, nej, jo. Hvordan?
og så fik Kasper det her. Skal jeg gøre det? Nå. Nej, jeg turde ikke. Det, der har jeg simpelthen ikke tillid til Saki Holsner. Åh, synes jeg er nederen. Det er lidt nederen, det der. Okay. Okay. Du blev bare tædet rundt. Ja, jeg blev også out of bounds der. What? Hvorfor? Jeg var ikke i nærheden af de der pile der. Du skal ikke lege fil af også en kova. Jeg var også offer det. Jeg har ikke sagt noget som helst. Kova. Nej, men du skal bare ikke lege fil af sådan. Det er en generelt ting. Fien. Jeg fik 9 på par. 8. Var det 8? Var par? What the fuck? Holy shit, det var det også. Hvad jeg tænker, du så har masser af slag, jeg går godt af. Jamen, jeg bliver kastet rundt. Jamen, det er jo ikke bare fordi det er par 8, betyder det jo ikke, at... Det er fucking okay. Sugar dating, det her. Fin slag. Jamen, sugar daddy værsinger. Sugar daddy tissemand. Hvad kan man... Hvorfor? Nej. Hvorfor går jeg lige ud? Jeg vil op i tønden, og det får jeg ikke lov til. Fed historie. Nej. Du skal bare knække den over. Det er, når man er på tønden. Ja. Man skal helst lade være. Det er ikke så rart. Okay, fint. Nu er fint. Men jeg er ikke sikker på, når det er op. Nå, vi skal op i den tønden. Hvad for en tønde? Når den store tønde? Skal vi den tønde der, dreng? Vi skal på det svært. Vi skal på tønde, når vi skal have... Hvad med at sige nej til mig? Nej, det er misse. Det var dig. Hvad mig? Altså, jeg håber, at din frustration er... Jeg skulle bare lige lægge det bedre der. Og grunden til, at jeg sagde nej til dig, det er fordi, jeg rendte dig, så lå jeg... Nej! Ej, det var lækkert. Det er selvfølgelig unlucky. Nemt, dreng. Dobbelt bogey, og sidste pladsen er i hus. Hvad laver nu? Jeg kommer til at strokle, det er det, der sker. Det er nummer 1, så bare rolig nu, Fie. Jo, men derfor vil jeg da stadig ikke strokle. Jo, struggle din buggle, McJuggle. Det er så god tid at tage en masse slag. Hvis du skal have mange skid slag, mig i halsen og kald mig Beri. Hvor skal skide af? Hvorfor er det så det her så lidt voldsomt i dag, synes jeg? Jeg synes, der er meget, meget latrinært, det vi har gang i. Ja. Jeg skal altså lige lægge det. Ej, det er mish. Jeg kan godt lide... Okay, det er ødelag Kobe så. Jeg skulle til at sige, jeg kan godt lide, at vi så vil... Hvad? Hjælp da værsinger. Nå, nej, hvad laver jeg? Jeg troede, du skubbede ham væk. Nej, overhovedet ikke. Jeg skubbede ham tættere på. Der Kobe. Du får lov til at skyde før mig. Oh, tak. Så sidder jeg. Okay, drenge. Bare lige... jeg skal nok... Oh, fuck. Åh, så er det mish. Du gad ikke at blive længere. Mig? Jeg fucking grinder den hele vejen. Nej, okay, hver sikker, kan man finde det på Grindr? Hold nu kæft. Fuck, det der var så meget grindet, at man kunne have fundet mig. Skyd hurtigt. Åh, du er en sviske. Nej, du er ikke en sviske alligevel. Nej, men det var du det ja, heller ikke. Okay, jeg skyder først. Nej, du skyder først. Jeg vil faktisk sige, at jeg er stadig positivt overrasket over din vækst. Og min hårvækst? Under armene. Eller Kova, du godt tage den derfra? Åh! Oh. Så skal du bare grinde den ligesom mig. Åh. Okay. Kova, jeg skal på Grindr. Han skal på Grindr, og han skal... Og det var ikke en vilje at ramte dig, Nufi. Kobe, kan vi lige stoppe? Jamen, det var... Du lå der ikke på min skærm, tror jeg. What? Oh, what? Backspin! Oh, what? What? Hvad er det? Har de added backspin? Jeg ved ikke, hvad der skete, men jeg kan lide det. What the fuck? Damn, lucky boy. Jeg havde helt glemt, at det var... på Grindr, og han... Hold nu kæft med det der Grindr, seriøst. Det er seriøst, du... Hører en ticket, så tager det bare til det næste niveau. Nej, jeg bliver skændt. Jeg vil ikke lov til at synge første gang, det synes jeg lige, jeg skal lov til. Nu er det andet del af sangen. Hvad? det er jo det fede ved det. Ja, hvad så sgu meget, man? Grindr er pølsemix. Yay. Der mission, der brugte du lidt for mange slag på det. Det var par, mate. Stop normalt. Jamen, det var ikke lige skud, mand. Får vi den ikke under par, eller? Tag den nu helt roligt. Tag den nu helt roligt, ikke? Jeg er over i målet! Åh! Åh, hvor er vi tæt på! Åh, ja! Nej, skub mig ikke. Det ville have været vildt. Hvad er det for en, man vil i? Jeg er over i målet. Nå, nummer 2. Jeg har i den anden! Gjorde du det? Ja, albatros! Kom en albatros. Fuck that little mouse. Fuck, hvor er det vildt. Det er så fantastisk. Jeg er så stolt af mig selv. Jeg røg en allerbagerste. Røg den mission i på en? Ja, ja. Sådan. Fuck, men så var mit 2 jo ikke særlig godt. Jo. Det skal da. Det er faktisk helt udmærket. Jeg skal du ikke reagere? Jamen, det er heller ikke. Det var et helt andet hul, jeg røg i, nemlig. What? What? Jeg røg i den der virkelig svære en, hvor det var par 8. What the fuck? Det var den, jeg røg i. Du sukker, jeg lå derhenne. Skal! Ja. Det var bare lige bedste venner der, altså. Ja, bare der var du, ja. Jeg er blevet en ufi med alle de der dumme lyde. Jeg skal holde min kæft.
Det er dig, der siger dumme lyde. Du er kraftedeme så irriterende med de lyde. Ja, hej Davis. Hey. Giv mig den. Nej, okay. Sving om. Poke mig. Oha. Den var meget lækker, den der dames. Poke my like your daddy did. Nej, prøv at se, den ligger og spreder benene, gutter. Prøv at se målet. Sæt mig, det... Hvorfor var der ingen, der havde set det? Nu fik du så upassende. Hvor er hullet? Nej, turtle rinse race. Nej. Hallo. Hey. Nå. Okay, der skyder jeg lidt hårdt. Nu fik han skyder lidt hårdt. Jeg skyder lidt hårdt. Åh, der er vi sjovt! Jeg tror faktisk, jeg ville have ødelagt banen. Jeg tror, du ikke bliver med. Øj, dam! Hey, det var tæt på. Damn, det var tæt på. Jeg har ikke engang set, at hullet var der. Åh, Damien. Damien, var det ikke ret sjovt sagt af mig? Damn, det var tæt på, fordi du havde dam og sådan noget. Det er faktisk nok det sjoveste, jeg har hørt her i dag. Åh, oh, det var godt. Nej, jeg har ingen rytme. Jeg har ingen rytme. Jeg vil gerne undskylde for det, ikke? Kova, gider du ikke at lade være med at ligge der og intimidere mig? Hvor sidder du være med at sidde til flabet ud i dag? Men du ved bare, han har lyst til at lege Gud, altså. Nej. Og der er bare ingen grund til det, fordi der har bare været en rigtig god dag i dag. Der har bare været super. Jeg har overhovedet ikke gjort noget. Og så ligger Kova, der ødelægger det. Ej, hvor er det nede, når du bare ødelægger stemmen. Hvor mange har jeg skudt til? Absolut 0 og niks. Så er der bare værsinger, der ødelægger det for mig. Jamen altså, når du ligger... Jeg brugte dig bare lige som stopklods. Du ligger der og siger, kom og tag mig som bande. Hvorfor vil du ikke som sidste mand? Gør det, Kova. Kova ligger bare og intimiderer. What the fuck, jeg fik 8 på den der drenge. Jeg drak lige vand som en retard. Det kommer til at se mærkeligt ud, det her. Nu fik du selv så mærkeligt ud. Jeg er en retard. Bare fordi du prøver for at lokke folk hen og se din video. Jeg tror ikke, det sælger særlig godt. Kom og se en retard. Men hvis I gerne vil se det, så sælger jeg billetter. Kom og se det retard i aktion. Pizza i aktion. Ja. Ej, okay, det er lidt nede og nul. I like pizza in action. In action pizzas. Koster 170 kroner. Og hvad? For en pizza. For en pizza. I Sverige? Fuck et lorteland. Det er korrupt. Det kommer an på, hvor du køber det henne. Ja, det er svensk krone, det er også bare været en... Det er bare en joke. Det er en 20'er, mand. Hej, Demis, så lever vi lige om. Det er bare det bedste sted, vi kunne lige lave. Ja, det ligger. Det er bedst, når vi er två. Sammen er det bare peppa, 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 ro, og nej. Er det overhovedet en rigtig svensk sang? Hvad? Nej. Jeg er ikke så... Hvorfor skulle du ikke kunne ligge der? Hvordan kommer du ud? Jamen det er jo det, det kan jeg. Gennem sprækken? Jo. Det må komme klart, Nufi. Det var faktisk ikke et dårligt skud, Nufi. Fyre, mand. Nufi er til fyre? Ja, på grinder og pølse, mix. Du grinder på en pølse. Det er rimelig, ja, gay det her. Den her. Det har jeg... What? Der må jeg ikke ligge. Okay, hvad laver du? Nå, Saki, hvad? Du er ikke engang på Trickshot Gang, eller hvad? Eller hvad? Nej. Jeg er lige blevet joinet. Må jeg blive liggende? Lige, Rør ham. Ej, man kan ikke lægge sig. Vi rører tilbage, hver ting. Undskyld. Hej. Nej, hvorfor kan jeg ikke få lov til Trickshot den igen? Det er fordi, du er lort. Ej, det er muskar, altså, jeg har simpelthen ikke koncentrationen til at køre den sådan stille og roligt over alle de der. Så nu tager jeg el'et og prøver at lave trickshot. Og spiller Roblox. Så du kan bare tage den stille og roligt, jo. Hvem er du, og hvorfor er du så klam? Jeg skal op og vinde, jo. Okay, du kan godt tage den lidt længere ud til venstre. Det er mission. Det er ikke engang nok. Jeg var tæt på. Kan du forklare mig, hvorfor jeg får supersonisk fart lige pludselig? Supersonisk telefonisk kraft! Åh ja. Vanvittig sagt, Kova. Tak, Kova. Ja, Kova. Undskyld. I went in on 12. Nej! Yes, I did! Men der smed jeg altså lige... Hvorfor er det, jeg prøvede trickshot hele vejen? Jeg kunne bare gjort det. Ja, Nufi. Det er jo ids. I got the same. Herfra. Er I klar? Bummelum. Yeah. Nufi laver bummelum. Han knækker den over. Hvorfor er det værsinger bare har taget et slag, og så bare knør det samme lorteslag 10 gange? Øj, værsinger, jeg har respekt for det her. Okay.
Det, der er jo ikke respekt for noget, når det er, man har prøvet 10 gange, og det er fejlet hver gang. For helvede, Kova, vis du noget respekt. Kova, hellere, hellere få 14 på den måde, end 12 på din måde. Lol. Din mor er 12 på min måde. Har I set den store... Oj, jeg var tæt på at ryge, ja, men så gjorde jeg det ikke. Fed historie, bror, mand. Nej, okay, det er sådan en hole in one'er, den der. Hole in one'er with your honors. Hey, det lykkedes. Jeg ved ikke, om jeg røg i, men jeg røg, eller jeg røg igennem, men jeg ved ikke, om jeg røg i. Det gjorde du ikke. I know it. Oh, nam nam. Jeg er ret sikker på, at der havde stået hole in one, hvis du fik den, hvad jeg siger. Bugatti, ja. Fordi jeg havde brugt et to andre skud. Jeg fik en Bugatti i fødselsdagsgave. Så du restartede for det? Nej. Hvordan fuck bare du da så? Er du dårlig eller sådan noget? Først prøvede jeg at ramme et andet hul, der var det forkerte hul. Så prøvede jeg at skyde hen i en stor, så rettede jeg mig hen, så jeg kunne ramme hen i en stor ring. Så røg jeg ikke i en stor ring, så skød jeg en gang til, så røg jeg den. Muskehøl. Okay. Jeg brugte 6 slag eller sådan noget på den. Nibbidi dobbidi dibbidi bidi bidi. Det var jo slet ikke godt. Jeg synes i hvert fald, det var en god historie. Det skal du have. Nibbidi bidi. Jeg er ikke fan af det her. Nej, det her det noget. Jeg var ikke engang tæt på. Jeg dipper min dæk i dip. Bliv læggende. Bliv læggende. Nu fik du siger altså de mærkeligste ting. Jeg er fucking god. Jeg er fucking god. Jeg er fucking god. Du er i hvert fald på, du er i hvert fald på grinder. Ej, hvad er det for noget? Du går, hvem er det, der går efter det? Åh, jeg går og hedder Frede. Hvorfor er det? Jeg går og hedder Frede. Vær sikker, du er den skameste skamer, men det er lidt for højt, tror jeg, at du kan ikke gøre det. Ja, den er lidt for høj. Den er lige for høj nok. Den er lige for høj nok, det er godt sagt. For høj nok. Jeg blev givet mig high five, så skriver mig selv i hovedet. Nu slag, jeg er inbound. Jeg får ikke den her i, jo. The mission, kan du også skyde ned? Ja. The fuck er det, man har lort? Oh. Wow. Lige til at åbne. Come on, hvorfor skal jeg lige? Og jeg kunne lade lige skrrrt rundt. Ej, please, skal vi ikke lade være med at bruge de der lyde? Please stop. Jeg fucking hader den der. Pop. Ligesom jeg havde et retardo lyden, ikke? Men den var du også lang tid om at stoppe. Ikke, du er nødt til at bære over med din... Når du vil være en retard, må jeg også lidt en gang imellem. Jeg er ikke en retard. Faktisk, det er en fin fordeling. Sådan det. Når du må lidt, så må han lidt. Ja. Sådan det. Lidt røger, helt lidt røger. Så har jeg den her nu. 12 skud. Nemt. Nå, nu skal I bare se. Jeg er klar til... Get scammed! What? Åh, oh, raketmassen! Nej! Ej, upassende! Det var lige, tidligt nok. Ej, det synes jeg. Det er ikke fedt sagt. Jeg synes, det var rigtig ufedt. Gennem taber. Grinder. Heyo! Ej, tydeligt! Det har de sikkert allerede som slagsang. Hvem ramte mig lige? Hvis I ikke har det, så tager I det bare. Hvad for en? Grinder? Ja, til deres slagsang. Dreng, hvad kom først? Grinder eller Tinder? Pis. Det er Grinder. Det er rigtigt. Jeg tænker, hvorfor ved du det? Fordi han har været på siden 09. Undskyld. Hvorfor ved du, når du startede, Kova? Jeg havde en... På Roskilde, der er der fyldt med gay boys i min camp. Fordi jeg siger, at han har været på siden 09, er det jo ikke ens betydning med, at det startede i 09. Hvorfor? Altså, nu er det ikke, fordi jeg er homoseksuel, men hvis jeg er, hvorfor er I så, I dømmer mig så meget? Hva? Jeg hørte det i seks hatte. Jeg dømmer, ikke? Jeg spurgte bare, hvorfor du havde været på så længe. For jeg troede ikke, at du var homoseksuel. Ja, der var en, der... Det har jeg heller ikke sagt. Og så der var en, der... Holy shit. Der var en, der spurgte mig spørgsmålet, og jeg tænkte, at Tinder var kommet først, fordi at Tinder, det lyder som, at så opstår der en gnist, ikke? Og at Grindr så var spillet på ordet Tinder, men det passer ikke. Fedt nok historie. Og Grindr kom først. Saki han rammer i hvert fald. Jeg var sgu da igennem det her, mand. Det kan jeg godt lide, hvad jeg siger. Eller Saki. Jeg rører direkte ind i træstøben. Version John, the Virgin. Kan ikke ramme hullet. Nemt. Du fik den der. Jeg fik den. Slap mig af, Værsinger. Han fik den ikke. Han fik... What? Jeg rører altså også igennem en gang, hvor jeg fik den. Den udgiver mig fuldstændig lige nu. Ja, jeg tror, det er fordi, at du har dårligt net. Jeg tror det er svensk. Du kan se, du er fra Sverige, så det gider de sgu ikke finde sig i. Men er spillet ikke svensk?
Jo, men altså, de kan jo ikke om spillet herovre. Det er en tysker, der har lavet det. Nå. Så er det stop. Golf med venner, der er svensk, ikke? Det ved jeg ikke. Det er det i hvert fald gulf 1. Gulf. Det er ikke en gulf eller noget, det er en gulf. Gulf. Hvordan klarer man det her? Hvor fanden skal vi hen? Vi skal over os. Nej, hvad fanden er det, mand? Jamen, jeg kan ikke gøre for, jeg ligger der. Jeg tror ikke, jeg åh, jeg var så tæt på at gøre det. Ej, jeg har en diller. Nu, for du siger, at du har en diller hver gang. Jamen, det er fordi, jeg er fucking frustreret. Og jeg har den hver gang. Kom I herover til mig? Hold nu kæft, Damien. Damien, tag lige et lille skud, så vi kan bruge det som bande. Det er jo lige meget, vi kan jo ikke komme derover. Det ville være nemmere, hvis der var en bande. Vi skal skyde det højre. Jo tak. Okay, altså til højre. Jeg synes, det er super fedt rode. Jeg går efter det her hul hernede, dreng. Jamen, jeg kan se, ja. Jeg kunne faktisk godt finde på at gøre det samme, Kova. Det må jeg lige indrømme. Der har du altså været en god lille. Kova, nu må jeg, der kalder jeg lige hipsterkort og siger, jeg gik efter det her hul før. Okay, jeg synes godt nok, I er dygtige alle sammen, fordi I gik efter hullet først. Der vil jeg gerne tror på dig, Værsinger. Jeg vil gerne lige skrive frist på det. Hey, frister med dyster. Jeg er rigtig meget frist på den video. Video der. Jeg var en fuld af klister. Fik du den i, Værsinger? Jeg var lige ved at få den i, mand. Jeg er derovre nu. Jeg er derovre, gutter. Der med sender du i hul? Ja, ja. Ej, jeg ligger seriøst på kanten. Og jeg skal det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Nej, god timing nu. Sådan, kom så. Nej. Okay, skal jeg lige se trickshot og dimensioner her? Det kunne være meget bedre. Ja, det var det. Det var det. Det dårligste spil golfet nogensinde, det her. Jeg synes, det er hyggeligt. Og det, der tæller. Jo. Altså, faktisk, det er okay. Så det kan være en dobbeltsejr. Men jeg røg i på 10! What the fuck? Ej, come on. Det gjorde du også. Ja, tak. Så du fik den i. Ja, åbenbart. Jeg røg ikke ned i hullet. Det er så antiklimaks. Jeg ved ikke, hvorfor den er par 2, men det er lækkert. Det er virkelig lort. Jeg fik den ikke i. Det er antiklaus. Ej, men jeg får den heller ikke for den i, faktisk. Jeg får den heller ikke i første hullet, mand. Sådan der par. Hvorfor brugte du her rampe? Hvorfor skød du den ikke direkte i? Bare direkte ind i. Fordi det virkede ikke sidste gang, jeg gjorde det jo. Jeg får den igen ikke. Nej, Værsinger, så er det der, du F'er den. Fuldstændig. Den vil ikke nå noget. Så gider du ikke være med til. Ja, sådan der. Ja, Værsinger, det er godt at tage en forhold. Det var også et svært hul, det der. Ja, det var pisse svært.